Alle sammen og velkommen til den her lille nye video. I den her video vil jeg spille noget Goat Simulator, som jeg lige har købt her for, jeg tror det er en halv time siden. Så er det lige færdig med at downloade. Så ja, og i den her video kommer jeg bare til at spille noget. Jeg kommer ikke til at lave missioner og alt det der herinde og gøre alle de der ting, siger man skal. Så jeg kommer bare til at lave noget replay eller hvad noget. Så ja, lad os komme i gang. Den der. Og jeg skal lige finde ud af hvordan man gør alle de der ting man kan i, under jeg har jo lige købt det, så vi kan over der. Jo. Nej. Det er en trampolin. Boom. Jeg kan lige vi skal herop. Vi kan det. Andre med kan. Lige arme med. Kom nu. Jeg skal lige få noget. Væk med der. Væk. Satan. Væk. Og som jeg nok, jeg ved ikke om jeg har sagt før, men jeg regner med at købe en PlayStation 4 her til jul. Og så får jeg sådan en Elgato Gaming Capture, så det er bare super. Så optager vi noget PlayStation og lidt. Så hvis det er, så kan man gerne skrive ned i kommentaren, at vi skal spille på PlayStation. Vi har alle spil, som alle de nye spil, så det må jeg godt. Kom så. Mærkeligt. Nej! Wow. Ups. Det var sgu ikke lige meningen. Lad os lige gå derop igen. Reach for the stars. Lol. Jeg skal lige på hovedet. Det er helt fucked. Mærke. Der er en trampolin derovre. Jeg var derinde. Den der boks derovre. Nej. Nå, det fly der. Fuck you. Bitch. Og steg væk med dig. Se hvad vi skal gøre. Vil ikke komme heroppe der? Wow. Vil ikke komme der? Men det kun. Og jeg regner også med at der kommer en ny en CSGO-video op i dag, hvor vi spiller noget competitive, tror jeg. Så ned, land. Nej! Hvordan kan jeg ikke lande på den der? Op. Du kommer lige her. Jeg skal lige op på den her. Nej! Gør det bare lige op her. Så. Ja. Jeg tabte ham der. Op. Hvad fanden? Hvad er det? Nu skal det på den her. Det havde jeg ikke lige regnet med, kunne ske. Op. Det vil lige være højt, man kan hoppe. Nej! Så ikke lige så højt, fordi jeg pisser over til det.
Skal lige op her. Der. Wow. Hvorfor er det? Hvad er det der? Jeg skal lige over. Nej! Jeg snakker om der. Så er der på et skilt. No penis shabbat food. What the fuck? Ind i tanken. Tur. Wow. Hvad skete der lige der? Der klarede jeg så lige en hel masse uger, min score 9500. Nej, det er ikke skidt. Ikke med dig. Ind her. Ej. Bitch. Mand. Jeg kan godt lide, at min gid bare smadrer alt. Ind. Hvad er min sodavand? Nej! Jeg tænker lidt, at næste episode jeg laver af det her Goat Simulator, der vil jeg prøve at tage en anden ged, fordi jeg har set, der er en helvedes masse geder, man kan vælge. For eksempel, så der var en tank og en ged, der kunne hoppe 2 gange, og... Au. Nej! Wow. Jeg tænker bare lige, kan man komme derop? Så skridt igen. Og nej! Boom! Er det der en ged? Ja. Yeah. Hvad fanden er det? Nej! Nu går jeg lige så stille herop. Er det? Au! Er det der? Hvad er det? 130. Ligesom så skal man gå rundt og finde sådan. Ej! I'm on the good life. Bluff up Bangladesh.